Det, der driver mig i min forskning, det er jo at stå der på kanten til det næste videnskabelige gennembrud. Og det skal mine studerende jo også mærke. Noget af det fedeste som studerende, det er den der fornemmelse af at stå oppe i et laboratorium, og alle brikkerne falder på plads, og man lander det der store resultat. Det er jo super fedt. Målet med min undervisning, det er at uddanne nogle af de allerbedste ingeniører. Derfor lærer jeg også mine studerende at stille spørgsmål og udfordre alt det, vi ved, teknologien kan i dag. Fordi så ved jeg, at de også kommer til at gøre en stor forskel, når de kommer ud i erhvervslivet bagefter.